Ellen, hvordan var det at synge i dag? Det var sådan fedt. Det var lidt irriterende, at at der var meget strøm, og man fløj, eller ikke fløj, men man sådan svømmede over mod broen. Gjorde du der nogle overvejelser i løbet derude i forhold til ikke at blive trukket den vej med strømmen? Ja, og Lex og han bøjerne sådan på min venstre side, og sådan bare ligge derovre, og så forsøge at komme for langt over mod broen. Har du gjort nogle tanker om, hvordan du vil disponere løbet i dag? Første halvdel mod anden halvdel? Nej, ikke sådan rigtigt, men og sådan, jeg havde tænkt på at komme hurtigt ud fra start og bare følge med. Han lå jo foran mig, så... H er jo også en god fyr at lægge sig for landet med. Har du set der nogle konkurrenter? Ja, det havde jeg. Hvem tænker du på? Jamen altså, jeg havde tænkt på sådan at ligge bag ved HH. Ja. Det var det, du havde gjort. Hvad med til sidst? Kunne du mærke strømmen? Nej, ikke sådan rigtigt, men jeg kunne godt sådan fornemme, at jeg sådan kom over mod broen. Nu ved jeg jo, du er rigtig glad for at vinde. Så på en skala fra 1 til 10, hvor vigtigt er det at vinde i dag? Altså, jeg er glad, og 10. 10, sådan skal det være. Stort tillykke til alle. Lad os give en hånd.